Så giver vi den gas. Okay. Først og fremmest på billedet her ser vi en mand og en kvinde, og nu skal vi snakke lidt om, hvordan og hvad har det betydning, når de giver deres gener videre til de børn, vi ser nederst i billedet. Yes. Helt overordnet, så vi kan jo se heroppe i toppen, at både en mand og en kvinde har 44 autosome kromosomer, og så 2 kønskromosomer. Og det er altså det, der er forskelligt ved mand og kvinde. Kvinder, det er så XX, og mens det er XY. Manden afleverer så et X eller et Y-kromosom til barnet via en sædcelle, som så går ind og parer sig med X-cellerne, som altid har en X-kromosom. Og så kan man så få kombinationen XX eller XY for dreng eller pige. Yes. Manden han afleverer, og kvinden afleverer 22 autosome kromosomer til barnet, plus et kønskromosom, og de vil i alt danne 23 nye par. Genetik fungerer overordnet sådan, at moren og faren enten afleverer et dominerende eller et recessivt gen. Og det vil sige, at det dominerende gen er et gen, der vil vinde over det recessive gen. De arvelige sygdomme, som vi vender tilbage til her lige om lidt, de er recessive, og det vil sige, at de kun kan ligesom komme til betydning ved barnet, hvis både moren og faren giver det recessive fejl på genet videre. Hvis en af forældrene giver et dominerende gen videre, så vil det dominerende gen vinde over det recessive gen, og barnet vil altså ikke få sygdommen. Yes. Og en af de sygdomme, som et barn kan få ved parring, det er altså det her Fønning-syndrom. Og der er Fønning-syndromet, det er sådan, at der sker et fejl på kromosom nummer 12, som så medfører, at aminosyren phenylalanine det ikke kan blive omdannet til tyrosin. Og det kan så modvirkes med en meget tidlig diæt, men det skal foregå inden for 24 timer, og det skal være før barnet har fået modersmælk. Så konsekvenserne af den her manglende tyrosin, det kan så være mental retardering, fordi der ophobes de her store mængder phenylalanin. Og Fønning-syndromet, det er jo så den her arvelige sygdom, så det kan ikke smitte. Og den regel, den gælder for alle genetiske sygdomme. Men Fønning-syndromet, det kan jo kun fås, hvis man får 2 recessive gener, som kommer sammen i kombinationen. Yes. Hvis man kender sine forældres genotyper, så kan man altså udregne sandsynligheden for, hvor stor chancen er for, at man får det her bestemte gen. Det kan både være en sygdom, men det kan også bare være blå eller brune øjne. Det kan man udregne i et skema. Og det vil sige, at hvis både moren og faren har et recessivt gen med Fønning-syndromet, så er der stadig kun 25% chance for, at barnet får den. Yes, hvordan står det?